okay. Han har altså fortalt det der den første, jeg siger det til. Ja, jeg har bare lige fået den mest grinerens nat fra Augustus, for at se. Ja. Han er så mega sjov. Skal vi lige tage billedet? Nej, men så det angående... Ja, han er jeg sender lige. Til dig. Ja, har du set det med det, at Johnny er kommet i et forhold, seriøst? Ja, angående det... Ej, jeg liker lige. Den skriver også lige, det er sødt. De er jo mega søde sammen. De går mega meget frikvarter sammen. Men til det her en anden dag... Har du egentlig fra din Instagram? Jeg synes aldrig, du opdaterer mere. For den sidste, du opdaterede, det var sådan... Måske sådan for 30 uger siden, eller sådan. Altså, er det her den, du har? Ja. Okay, du vil nok nødt til lige at opdatere snart, fordi at... Ja, men... Vasile... Her en anden dag, så snakkede jeg i telefon med... Ja. Ej, Johnny ringer. Hej, Johnny. Okay. Ja, jeg ringer til senere. Johnny, han ringer så... Ja. Ja, Det er løgn! Annikas, hun er lige død! Nej, Mathilde. Nu er det bare dig og mig, okay? Ingen andre. Ja, sorry. Felix har skrevet til mit Instagram-billede, altså det er dig og mig, at du er lækker. Er det rigtigt? Ja, prøv at se. Ej, hvor vildt. Altså, Felix var parallelklassen? Ja. Oh my god. Jeg skal så også til hjem. Okay. Hej, hej. Søde. Ja.